Hej, mit navn er Daniela, og i dag vil jeg lave en rigtig lækker sommerdrik, som du kan tage med, hvor end det skulle være. Og til det der skal du bruge en citron, frisk, økologisk, en flaske du kan have dit drikkelse i, 2 blå drikke, det behøver ikke være sådan en her. Du kan også bruge nogle andre drikke, som er blåt eller rødt eller gult eller lige meget hvad det er. Og så noget Sprite med lemon og citronsmag. Og så en trakt, hvis det er at du har en flaske som er meget svær at få det ned. Jeg vil starte med at proppe det her i. Du skal lade det halvt for at det ikke bliver for stærkt. Og så Sprite resten. Så, nu vil jeg have citronen i for at gøre det lidt mere syrligt. Og vi starter med at skære den i skiver. Hvis hele skiven godt kan komme ned i den flaske, du har valgt, så bare gør det, men hvis den ikke kan, så skal den over i halv. Og så prøv at se, om du kan få den ned i. Hvis den heller ikke kan, så kan du skære den over igen. Sådan her. Så I går i. Og så prøver du bare i, så mange du har lyst til. Sådan, så har du en dejlig, lækker, nem sommerdrik, som ikke tager mere end 5 minutter at lave, og du kan tage den med, hvor end det skulle være.